Wow. Det er altså fascinerende med sådan en rovfugl, der bare svæver. Så er jeg ved at have pakket til skolen. Jeg mangler bare noget papir af en eller anden art. Jeg er ved at være klar til første skoledag. Karoline arbejder hjemmefra i dag, fordi Puk er syg, så hun kan passe Puk, når jeg skal i skole. Tusind tak. Velkommen. Det er glæderne af at være selvstændig. Chef selv. Det er, nu er hun chefen i mere end en forstand. Satan og helvede. Men anyway, jeg skal ud af døren her om hvad, små 40 minutter, og så skal jeg ind til VUC og se, hvordan det der fysik det er for noget. Så ja, vi ses på den anden side. Ny klasse, nye lokaler, nye lærer. Det skal nok blive sjovt. Vi ses på den anden side igen. Holy shit, det bliver et langt år. Det er nok de kedeligste 2 timer, jeg har haft i meget lang tid. Nå. Jeg skal fange en bus, så skal jeg ud forbi Anja. Og ja. Det skal nok blive hyggeligt. Det var i hvert fald kors. Det bliver man langhåret af. Så er jeg på vej hjemme igen. Klokken er en milliard. Wow. Ja, der sidder jeg sådan lidt. Klokken er en milliard, jeg er på vej hjemme. Jeg skal fange den sidste bus. Og ja. Tak for i dag. Vi ses i morgen. Jeg er tosset og larmer en bil. Prøv at se følehornet på den her. Det er altså lidt fascinerende.